Jeg har tænkt på den serie, og udbygget den serie af værker, som handler om, hvordan vi kritikløst kaster os under smertefulde forandringer for at leve op til en eller anden vedtaget konvention om, hvad der er det rigtige at gøre. Og der har jeg en idé om, at man kan gøre det selv. Og mange selvhjælpsmanualer, det kan råde en til at gøre nogle ting uden for fagkundskaben, som man måske skal holde sig fra. Og måden, jeg kommenterer det på, er at overdrive situationerne. Vi vil gerne finde en stærk mand med en sixpack. Og jeg forestiller mig, at det skal være med to mennesker, der hjælper. Hvor den ene hjælper den anden med at få indfriet sit projekt. Og jeg har en idé om, at det skal være en, der har skåret sig selv i strimler. Han har muligvis støvler på. Og dem har han ikke skåret i stykker, fordi de har været dyre. Det kan godt være, det er en brødkniv. Det var sådan lige det, der var. Eller, ej, det bliver så lidt dramatisk, så vi tager bare en almindelig kniv. Og så tror jeg, at vi skal give ham nogle andre ben, end overkroppen ligger op til, fordi han er helt tydeligt utilfreds med hvad han har. Og der kan vi eventuelt have ham have nogle hjorteben som udgangspunkt. Det er han i hvert fald utilfreds med. Også især, fordi han er en ulv. Og så skal der indgå den her selvhjælpsmanual. Og hvis jeg kan få et udtryk af uskyldighed med, så eller uforståenhed, fordi det står her i bogen, og det kan lade sig gøre, så vil jeg være glad. Støvler. Og det skal være den store udgave af dem, jeg har. Så skal vi have et får. Og der er en, den jeg kalder en mellemstørrelse krop. Skal vi begynde at lave den?